Der er mange mennesker, der tror, at vi jæger bare af blodtørstige psykopater, der elsker at slå dyr ihjel, og synes, det er fedt at tage et liv. Og det er langt fra sandheden. Jeg går på buejagt, riffeljagt og jagt med hagler. Jeg går på gåsejagt, andejagt, harejagt, dovvildt, brunvildt, råvildt. Jamen alle former for jagt. Min interesse for jagt, den kom igennem min far. Jeg har været med på jagt, siden jeg var en lille pige. Det er en hobby, men det er også det er en livsstil, og så er det mit arbejde også. Grunden til, at jeg går rigtig meget på gåsejagt, det er for at udvikle den her teknik med gåsejagten, da det er en rigtig, rigtig svær jagtform. For at kunne give det videre til andre, sådan så vi jæger bliver så gode til det, vi gør som muligt. For at minimere anskydninger, men også hjælpe de mange landmænd, der har kæmpe problemer med de her gæs, som faktisk er lidt af skadedyr. Det, jeg elsker allermest ved jagt, det er at opholde mig i naturen. Når du går på jagt, så handler det om at forsvinde fra dine omgivelser. Og når du ligesom er forsvundet, så vågner naturen op. Og vildtet agerer på en helt anden måde, end når du bare går tur i skoven. Jeg kan sagtens være på jagt, uden at skyde noget. Sagtens, og synes, det har været en fantastisk jagt. Ud af 10 gange, så går jeg måske ud 9 gange, uden overhovedet at have chancen for at skyde dyr. Når jeg ser dyret, så er det som om, at jeg bliver lidt et vilddyr faktisk. Jeg ved, at jeg har alle dens sanser imod mig. Dens lugtesans, hørelse, som er meget bedre end min. Og det vil så få mod at snige mig helt ind på den. Lige efter du har skudt den der pil af, så ryster hele kroppen, du er fuldstændig op at køre, det dirrer, og du kan ikke få vejret, og det er helt vildt. Og efterfølgende, når du så går hen til dyret, og du ser, at du har placeret en pil helt perfekt, og dyret ligger der, det er en fantastisk følelse. Nogen kan måske blive lidt farvet over, at man går på jagt for sjov, og man slår ihjel for sjov, og det er en del af en hobby at slå dyr ihjel. Men jeg vil sige, at for mit vedkommende, der er det jo, ja, det er en hobby, det er en livsstil, men det er jo også den tilfredsstillelse ved, at du har hentet dit kød ude i naturen. Du har kæmpet hårdt for det, du har måske været på mange jagter, inden det overhovedet lykkedes dig, og når man så får dyret og spiser det, så er det en meget større tilfredsstillende følelse, end det er at gå op i supermarkedet og købe et stykke kød, som du ingen tanker har bag. Du har ikke nogen følelse for det her dyr. Du har ikke arbejdet hårdt for det. Det er bare et stykke kød. Jeg ville foretrække, hvis jeg var et dyr, hellere at være en fasan, der har levet ude i det fri, frem for at være en høne, der er i bur, som skal slagtes inden for så kort tid som muligt, sådan så de hurtigst muligt kan lægge op i supermarkedet. Jeg har dybt respekt for det dyr, jeg har taget dets liv for. Vi tager billeder af det. Vi er stolte af det. Vi respekterer dyrenes liv.